hedder Thomas, jeg er krimiforfatter. Jeg savner lidt inspiration. Bruger alt for mange vågne timer på at vække min telefon. Jeg glæder mig over at være døden. Går en trådløs tid i møde. Jeg tog min cykel med i spærretid. Fik en bøde. Jeg melder mig til et kursus. It would be a fucking dream come true. Fliserne er forsvundet under ukrudt. Jeg melder mig til et kursus. It would be a fucking dream come true. Og pakker min kuffert ud. Så der kageåbning og rang mig i røven. Jeg vil jo bare gå til kor. Jeg sendte en ønskeseddel afsted til min mor. Jeg melder mig til kursus. It would be a fucking dream come true. Fliserne er forsvundet. Jeg melder mig til et kursus. It would be a fucking dream come true. Camilla over fra yoga mangler charme, herregud. Og hvis jeg ikke kan lide lukken i bæreriet, så kan jeg bare lufte ud. Eller hvad? Jeg melder mig til et kursus. It would be a fucking dream come true. Fliserne er forsvundet.